Hej, jeg hedder Birgitte Nygaard, og jeg er cand.mag. i nordisk filologi med filosofi og antikkultur som min sidefag. Jeg har undervist her på Folkeuniversitetet siden 2003, og jeg har også undervist inde på det teologiske fakultet på et kursus om det 20. århundredes litteratur og Bibelen. Jeg har altid interesseret mig utrolig meget for det her forhold, som gør sig gældende i den moderne litteratur og kunst, hvor en meget tydelig sekulariseringsproces kommer til syne, samtidig med at det til syne er et stort paradoks, at kunsten søger en mening, søger et udsagn omkring mening. Egentlig også, når kunsten siger, at der ikke er nogen mening, så er det også et udsagn om en retning eller en ny tid. På det kursus, jeg har her til efteråret på Folkeuniversitetet, skal vi læse Hjalmar Söderbergs roman Dr. Glass, og Justin Ekmans roman Mordets Praksis. Dr. Glass er udgivet i 1905, og Mordets Praksis er udgivet i 2009. Så det er to romaner fra hver sin ende, kan man sige, af, ja, af et århundrede, eller i hvert fald fra begyndelsen af to århundrede. Hjalmar Söderbergs Dr. Glass er en af de her fænomenale moderne romaner, som beskriver en helt, eller måske næsten en antihelt, som lever et ensomt og udgrænset liv i Stockholm. Han er læge, og han har ikke nogen kærlighed i sit liv. Han er fremmedgjort over for verden, og han føler sig ensom. Dr. Glass, han er måske ikke ligefrem en sympatisk mand. En af hans store problemer er, at han føler sig forladt. Han er en af de her personer, som er faldet fra storhed. Hans familie er gået fra at være rig til at være fattig. Og nu lever han altså her i Stockholm og forsøger at få et liv til at fungere. Han lever næsten en sådan en skyggetilværelse, og det er ikke uden grund, at H.C. Andersens fortælling om skyggen også bliver nævnt på et tidspunkt i romanen. Dr. Glass søger i den grad at få et liv, og for ham vil det at få et liv betyde, eller vil sige, at handle. Og det han gør for at handle, det er, at han begår et mord. Han begår et mord på en af sine patienter, en præst, en usympatisk og forfærdelig, hyklerisk præst, i øvrigt også jo en kritisk vinkel på præsteskabet som sådan fra Hjalmar Söderbergs side. Mordet på præsten foranlediges af, at hans kone, meget unge kone, præstens unge kone, kommer til Dr. Glass i hans klinik og beder ham om at hjælpe hende, fordi hendes mand, måske af meget gode grunde, søger en erotisk forening med hende. Hun er sådan set også gået ind i det her ægteskab af egen fri vilje. Og langsomt vågner altså tanken i Dr. Glass om, at han kan måske befri hende og i videre forstand også verden for den her forfærdelige person. Og det er et af de spørgsmål, som Hjalmar Söderberg rejser i sin roman Dr. Glass, det er, hvorvidt han har lov til at gøre det, og om han har lov til at slå ihjel selvfølgelig, om mennesker må gøre sig til dommer over andre mennesker, også når det drejer sig om i virkeligheden at befri verden for et onde. Altså en sådan lidt utilitaristisk tankegang om, at i forhold til det større gode, så må man gerne fjerne og begå nogle moralske bummerter undervejs. Bogen Dr. Glass skabte en del furore, især fordi den egentlig ikke gjorde op med, hvorvidt Dr. Glass måtte gøre, som han gjorde. Altså, den fordømte ikke det her. Udover den her fantastiske roman, som Dr. Glass er, så har Justin Ekman skrevet en lige så fantastisk roman, som sagt hedder Mordets Praksis. Og i den roman skriver hun om romanen Dr. Glass. Det gør hun på en fantastisk, ekvilibristisk måde. På klassisk Ekmansk vis fanger hun forholdet mellem to romaner, to tider, forskellige fiktive lag. Hun spinder en historie, hvor man kan sige, at protagonisten i Dr. Glass bliver taget for at være et plagiat, hvor det i virkeligheden er den nye helt i Ekmans roman, nemlig Dr. Revinge, som i virkeligheden er den sande fader til morproblematikken. Han er også, Reving er nemlig også læge. Han bor i Stockholm. Det er faktisk en tro kopi af det, der foregår i Glass. Et stort tema vil også blive omkring det med det moralske i det menneskelige. Hvorvidt det vi gør, de handlinger vi udøver, om vi kan gøre dem af medlidenhed og barmhjertighed. Hos Justin Ekman hedder det et sted, at medlidenhed er en form for lidelse, som mennesket meget hurtigt kommer sig over. Jeg håber, at mine kursister vil gå fra kurset med en dybere forståelse af romanerne, hver især, men også selvfølgelig i samspil. Det er to komplekse romaner,
Især er der måske det forhold, at det at læse Kjerstin Ekmans mors praksis i virkeligheden kan kræve, at man først læser Dr. Glass. Dr. Glass er jo nøglen, kan man sige, til at forstå mors praksis sådan helt i dybden. Noget andet er også, at hele altså formen, genreformen, dagbogsromanen, som begge romaner er, giver os en udfordring som læser, fordi vi bliver hele tiden draget ind, taget ind og taget ud af forskellige lag og situationer og tider. Og på den måde, så bliver vi næsten forført ind i noget og mister måske i virkeligheden overblik. Så jeg håber i hvert fald, at det overblik kommer hos sisterne. Vi skal læse uddrag af andre litterære værker, som nævnt Raskolnikov, Dostojevskis roman H.C. Andersens Skyggen, og værker af Nietzsche, for eksempel Den muntre videnskab. Så skal vi også kigge lidt ind i den store bog, Bibelen, fordi mange af de tekster, som Kjerstin Ekman skriver, har en meget stærk tilknytning til det religiøse billedsprog og den religiøse livsverden. Det er så også en af de ting, jeg håber, at mine kursister går hjem med, netop en følelse af, at de har fået nogle nye perspektiver på det liv, de lever, den hverdag, de har, de vaner, de har, de traditioner, og måske i virkeligheden kan forskyde dem en lille smule over i noget nyt, og dermed se deres liv et andet sted fra.